Du ser, hvor meget græssets længde betyder. Det er virkelig med hiv og sving. Ja. Og den der kom ned, hvor den sådan kørte sådan forår, hvor den ikke røg forår alligevel, men den tog ud til det sådan. Ja. Var det det? Det var det, jeg holdt gang på højde, hvor det tog jeg godt. Ja, der skal noget helt nyt. Jamen, det duer egentlig. Der skal også et større hjul på dig. Hvad er det, du... Rune, han starter med. Har du bestilt det F? Nej. Vi har ikke fået F-ting endnu. Har du ikke kommet med det, så? Har du? Jeg fik det sidste. Nå, ej, du sendte også tidligere. Du sendte jo en tid, eller en uge før også. Ja, men de har jo lovet, at man kunne få det den uge her. Ja, men det går nok. Jamen, det er kun hver tid, du sender ud her. Det er hver tid. Det er rigtigt. Nå. Ja, okay. Ej, jeg har fået det, hvad jeg fandt. Nå, okay. Yeah, that's what I'm going to do.